Her er 3 steps til, hvordan du kan få dygtigere medarbejdere helt gratis. Jeg hedder Thomas. Jeg er fra AOF+.dk. Vi tilrettelægger FoU-kurser for virksomheder i dansk, engelsk, IT og matematik. Vi tager et indledende møde, hvor vi snakker indhold. I kommer med jeres inputs til, hvad undervisningen skal indeholde. Det kan være processer, interne arbejdsgange. Vi kommer ud til jer, bruger typisk en halv dag på at screene de relevante medarbejdere og hjælper jer med SVU-ansøgningerne. Et forløb hos os varer typisk 8-12 uger. Det kan ligge 1 gang om ugen, det kan ligge flere gange om ugen, det kan være hos os, det kan være hos jer, eller det kan foregå online. Kurserne er gratis for medarbejderne og for virksomheden. Derudover er de SVU-berettigede, det vil sige, der kan søge som statens voksenuddannelsesstøtte, så virksomheden bliver kompenseret for den tid, medarbejderne går i uddannelse. Du kan læse mere om det på AOF+.dk, eller du kan ringe til os på 36 39 0020.